Konsekvens. Jeg synes, Frederik skal have et ordentligt velkomstkys. Det synes jeg. Det synes jeg. Så hvor længe? Velkommen. Hvor stiv er du? Velkommen. 20 sekunder. Nej, ja, det er også fint. Okay, er vi klar? Jeg tæller til 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mit hjerte, det er klik i halvt. Det er det. Men sønderheder græder ikke over svild mælk. Sønderheder græder ikke over en eller anden pige, som er givet af dem. Vi græder ikke. 43, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28, det er rekorden! Okay, der er ud af fred, bror. Skyd mig. Gider ikke mere. Lortespil, lorteleje.